Du ser jo vidunderlig ud inden. Og jeg elsker dem. Ja, og ved du hvad, jeg har jo nærmest allerede konkluderet, at den der størrelse, den er udsolgt. Jeg er ved at flytte hjem til mig, den her. Det er det, der er farligt, hvad ja. Der er de her videoer, fordi man kommer til at elske dem. Ja, ja. Den her hedder Jill. Vidunderlig. Den hedder Jill Floral Stripe. Jeg ved så ikke lige, hvorfor de har kaldt den noget med blomster, for der er jo ikke blomster på. Det er farverne. Det går nær fjenden. Det er fordi, det er lyserøde blomster med og grønne blade. Ja. Ja. Og hvid stilk. Ja. Eller, nej, det ved jeg ikke. Jeg synes jo altså simpelthen, at den er lidt skøn. Jeg vil jo på en eller anden måde synes, at den har en mega sær farvekombination. Ja. Fordi jeg ville ikke som det første tænke, nej, grøn og pink, det eller grøn og lyserød passer mega godt sammen. Mm. Men på den her kjole, synes jeg bare, det er mega flot. Ja, det er det faktisk flot. Også. Ja. Hvad, så den hedder Jill? Den hedder Jill Floral Strong. Og koster? 5,99. Og den har lommer? Den har lommer. Og hvor kan man købe hende? Du kan købe den lige her hos Lille Malene i Roskilde. Og hvor mere? Op på det store internet. Og hvis du nu bor i Jylland? Så går du bare ind og bestiller den til afhandling i Vejle, eller får den sendt hjem til dig ja. Selv. Ja. Jamen, hvor er det dejligt. Ja. Jeg synes, den er vidunderlig, den der kjole. Jeg er også lidt forældre. Ja. Hej, hej.